Hej, velkommen til min YouTube-kanal. I dag skal vi lave et mini-haul. Så jeg har min fine assistent til at kaste nogle ting ind. Det var jordbærkål. Okay, det er Sigrid. Jeg viser nogle ting, som jeg har købt, efter jeg har været i ABC her efter skole. Og den første ting, jeg købte, det var sådan nogle små kiks med noget chokolade. Og de kommer her. Det er mini choco chips. Og de var nedsat til 6 kroner. Så derfor købte jeg dem. Og fordi at jeg her efter nytår, så må jeg kun spise slik 1 gang om ugen. Så jeg gemmer dem her til, når jeg må. Første ting, ja. Næste ting, det var noget krydderi til noget kylling. Spicy. Og computer der. Og det kan I se her. Og jeg undskylder lige for min neglelak. Den er krakket lidt af. Det må I virkelig undskylde. Men den var nemlig helt gratis. Og vi fik faktisk 2 krydderier. Og det var helt gratis, fordi at det er for gammelt. Okay, så det næste, det er sådan noget taco. Og det er også krydderier. Så der er ikke så meget at sige der. Fjerde ting, det er nudelsuppe, som jeg har købt til min rigtig søde kæreste, som elsker nudler. Og de kostede 5 kroner. Okay. Næste og sidste ting, jeg købte. Det er en yoghurt. Noget appelsinsmag, og så er der de der rigtig lækre mysli ting. Og den kom lige flyvende her. Her får jeg Yugi, og den koster 7 kroner, tror jeg nok. Så kan I lige se det her. Det er rigtig lækkert. Prøv at se lyset reflektere sig. Okay, sidste ting jeg købte, det var den her vandagtige ting fra Aquador, for den var rigtig meget på tilbud. Og den det var en højere en. Den er her, og den hedder Juicy Drops, som I kan se der. Og hvis man lige åbner, så kan I kigge her. Det er så sejt. Ja. Og så tror jeg også, at det var det for i dag. Så vi ses.